Og så lad os lige slutte med det sidste eksempel fra Malmstrøm, Air Force Base 67. Hvad skete der? Ja, det er også et klassisk eksempel igen på forbindelsen mellem UFO'er og atomvåben. Og det var altså en Minuteman-missilbase under den kolde krig i 67, hvor der er en fyr, der hedder Robert Salas, som sidder nede i den her bunker her, hvor man drejer på nøglerne osv. for at sende det her atommissil afsted. Og så er der en vagt ovenfra, som ringer ned til ham og siger, jeg er fuldstændig panikslagen og siger, nu hænger der altså et ovalt objekt uden foran porten for basen. Og i samme øjeblik begynder de her missiler så at lukke ned. Og det er endnu et eksempel på det her, den her forbindelse, der er. Ja, blandt andet fordi man jo altså mener, at de her UFO-observationer, de begyndte, da menneskeheden begyndte faktisk at skabe atomvåben. Det kunne måske være, at det var det, der gjorde, der var en interesse udefra. Ja, det... at nu er vi blevet så intelligente, så kan vi ødelægge os selv. Vi kan måske også ødelægge alle andre.